Hej Lego fans, Elve her. Så er det tid til en ny update på Lego Byen. Jeg har fået lavet en smule siden sidst. Og vi skal lige prøve at tage et lille kig på det. Det første jeg har fået lavet, det er den her lille købmandsbutik. For at sætte det udkig for nogle år siden. Prøv lige at vende den om, så du bedre kan se den. Sådan der. Og så har vi selvfølgelig en lille figur der til os. En lille fresh butik. Der kommer med en p-plads. Og en lille gaffeldruk. Og over på toget herovre, så har vi chefens bil, der hører der til. Derudover så skal der selvfølgelig laves en facade om foran her med fortov, så der også kan komme kunder til butikken. Men derudover så har vi også lavet noget mere, fordi vi har politistationen herovre. Men hvad er politistationen uden at have politibiler? Og politibiler skal jo have et sted at parkere. Så derfor har jeg lavet en lille p-plads til dem. Og allerede den første mand her er blevet arresteret. Vi har nogle ældre politibiler. Vi har blandt andet et salatfad her. Som hører til de to folk, der går her. Jeg tænkte, der skulle være stå herovre. Og så har vi en lille politibil mere, eller en hundepatrulje. Fordi igen, den der er der 2 hunde. Og så skal vi have bygge den der også, så vi kan eftersætte forbryderne. Og hvad er politistationen uden politibiler? Dem skal du gerne med ringe, ja. Det irriterer mig lidt, at Lego de aldrig har lavet en politibil, der passer til den type bygning, der er her. Og den sidste update, vi lavede, det viste jo, at vi havde flyttet lidt om på byen, på bygningerne. Og det efterlader mig med den plads her. Og den skulle jeg gerne have gjort et eller andet ved. Så jeg tænkte på at få bygget et lille grønt område med et springvand i midten. Noget hen af den stien her. Så det kunne jeg faktisk godt tænke mig, at vi fik bygget. I en speedbuild eller en timelapse, eller hvad pokker det hedder. Ikke noget, jeg vil give mig ud i ret meget, en stop motion. Så lad os prøve at se, om vi kan finde ud af. Vi ses på den anden side af filmen. Ja, det var så min første rigtige speedbuild, eller timelapse. Der findes selvfølgelig et lille byg mere af statuen, hvor man kan lave det om til en kvinde, som står med en mast, eller stander, med vimpel på. Med sådan en hovedbeklædning der, og så kan hun have et sværd i begge ender. Og vi kan skynde os at finde et billede af det der. Sådan der. Men jeg synes nu, Vikingen er den bedste af dem. Så lige inden vi går over, så ser vi, vi kan få placere den over i byen. Så synes jeg lige, jeg vil fortælle jer, at jeg var en tur i Aalborg i dag.
Og jeg var så heldig, at jeg fandt den her til en forholdsvis billige penge. Lige over 2.000. Så nu mangler jeg kun 3 bygninger, før jeg har dem alle sammen. Og jeg tvivler på, at jeg får de sidste 3 af dem i hvert fald. Men lad os nu se. Nå, vi skal over og se, om vi kunne placere svingvandet. Det er så noget lignende det her, jeg havde tænkt mig. Og så med fliser og grønne blade og buske rundt omkring. Det var i hvert fald tanken. Så jeg prøver at se, om vi kan få bygget op her. I en ny timelapse. Så vi prøver en gang mere. Det blev så det endelige resultat, som det ser ud lige nu. De her fliser her, de skal så skiftes ud, når jeg får nogle flere 2-2'ere hjem. Desværre så løber jeg tør. Men ellers så er jeg faktisk ret godt tilfreds. Jeg var den der, ikke kamera der væk. Så vi fik der noget grønt i byen. Og så hernede ved politigården. Jeg er ikke helt færdig endnu, fordi det er jo 2 vejplader, der er lagt i forbindelse med hinanden. Den kan godt kortes halvt over, så jeg har bestilt dem hjem, der er halvt så store, så jeg vil få lavet et fortov her. Og så selvfølgelig, så skal der være vej hen ad her, jo. Det er jo klart. Så. Men det var det for den her gang. Jeg håber, du har kunnet lide, hvad jeg har lavet. Og hvis du kan, så abonner på kanalen. Giv mig en thumbs up for at få kanalen til at vokse, til at blive noget større. Og eventuelt smid en kommentar. Tak for i dag.